Kirken var fyldt til bristepunktet. Duften af liljer og fugtig jord blandede sig med den tunge stilhed. Præsten stod ved alteret, hans stemme en beroligende brummen, mens han talte om den afdøde Else, en respekteret skikkelse i landsbyen. Han var lige begyndt at citere fra salmernes bog, da en skinger stemme skar igennem den højtidelige atmosfære. Hun er ikke død! Alle hoveder vendte sig. Bagest i kirken stod Lars, viceværten, en mand, der sjældent løftede stemmen. Hans ansigt var blegt, men hans øjne brændte med en usædvanlig beslutsomhed. Han banede sig vej gennem rækkerne af chokerede kirkegængere, hans blik fast rettet mod kisten foran alteret. Folk hviskede, nogle gispede, da han fortsatte sin march. Præsten stoppede midt i en sætning, hans mund åben af overraskelse. Elses nevø Henrik, en tynd, nervøs mand, der sad på forreste række, rejste sig abrupt. Han var klædt i et alt for stramt sort jakkesæt, og svedperler glimtede på hans blege pande. Hans stemme rystede, da han forsøgte at affeje Lars' påstande. Hvad snakker du om, Lars? Min tante er gået bort. Er det virkelig passende at forstyrre en begravelse på denne måde? Henriks stemme var for høj, for desperat. Hans øjne flakkede ude af stand til at møde Lars' faste blik. Han forsøgte at smile, men det var et stramt, uægte smil, der kun understregede hans ubehag. Den måde, han klamrede sig til kanten af bænken, afslørede en dybere nervøsitet. Hans fingre trummede en hurtig, urolig rytme. Han virkede mere optaget af at opretholde en facade end af at sørge. Lars stoppede et par meter fra kisten. Han ignorerede Henrik fuldstændig. Han rakte en rystende hånd ud og pegede direkte mod den polerede trækiste. Hør, sagde han. Hans stemme nu en presset hvisken, men tydelig i den pludselige, dybe stilhed. Alle lyttede. Først var der intet. Kun den almindelige, trykkende stilhed i et rum fyldt med mennesker, der holdt vejret. Så svagt, men umiskendeligt, hørtes en lyd. En banken. En svag, rytmisk banken, der kom inde fra kisten. Lyden var dæmpet, som om den kom fra et sted langt væk, men den var der. En kollektiv gisp løb gennem kirken som en bølge af chok. Nogle kvinder pressede hænderne mod munden, andre lagde armene om hinanden. Børnene, der havde siddet stille, begyndte at røre på sig. Deres uskyldige øjne fulgte de voksnes reaktioner. Præsten, der nu var kommet ned fra alteret, kiggede på Lars, så på kisten. Hans ansigt var et tomt lærred af vantro. Lars' øjne mødte Henriks. Et kort øjeblik var der en tavs kamp mellem dem, en kamp om sandhed og løgn. Nogle gange må sandheden råbe højere end de løgne, der begraver den, sagde Lars. Hans stemme fyldt med en nyfundet autoritet. Hvem bankede, og hvordan i alverden kunne dette ske? Disse spørgsmål hang i luften, tunge og ubesvarede, mens forsamlingen stirrede på kisten, fanget i et øjeblik af ren, uforståelig rædsel. Før vi fortsætter, så abonner på kanalen og fortæl os, hvor du ser med fra i kommentarerne. Historien om Else, Lars og Henrik tager os tilbage til en lille, tæt sammentømret landsby et sted i Danmark. Her, hvor markerne strækker sig så langt øjet rækker, og havet bruser i det fjerne, er livet præget af gamle traditioner. Alle kender alle, og naboskab er mere end bare et ord. Det er en livsstil. Men landsbyen har også en vis skepsis over for fremmede, især dem, der kun dukker op, når der er noget at hente. Landsbyens naturlige midtpunkt er den gamle kirke, hvis spir kan ses på lang afstand, og den tilhørende kirkegård, hvor generationer af landsbyens beboere hviler. Midt i dette idylliske, men også lidt lukkede samfund boede Else. Hun var en ældre kvinde, kendt for sin venlighed og sit store hjerte, især over for dyr. Hendes hus var det største i landsbyen, omgivet af en have, der var et sandt vidunder af farver og dufte året rundt. Else boede alene i huset, men var sjældent ensom. Hun havde altid tid til en snak, et smil eller en kop kaffe med naboerne. Lars, landsbyens vicevært, var en stille mand. Han sagde ikke meget, men han så og hørte alt. Han havde passet Elses ejendom i årevis, repareret taget, klippet hækken og sørget for, at alt var i orden. Han var en mand af få ord, men hans loyalitet var urokkelig. Og så var der Henrik, Elses nevø. Han var en bybo med alt, hvad det indebar af travlhed og en vis arrogance over for landsbylivet. Han besøgte sjældent Else, måske et par gange om året, men hver gang var det tydeligt, at hans interesse ikke primært var Elses velbefindende. Han kom, når der var tale om Elses økonomi, hendes investeringer eller hendes testamente. Han var altid velklædt, men hans smil nåede sjældent hans øjne, som altid virkede spejdende og beregnende. Elses dage fulgte en fast rutine. Om morgenen gik hun en tur i sin have, derefter til Brugsen for at købe ind og snakke med de ansatte og naboerne.
Hun drak te med fru Hansen om tirsdagen og spillede bridge med en lille gruppe kvinder om torsdagen. Hun var en del af landsbyens hjerte, en fast bestanddel af dens rytme. Lars' rutiner var lige så faste. Han startede dagen med at tjekke kirken, derefter kirkegården, og så videre til de huse, han passede, herunder Elses. Han kendte hver en busk i Elses have, hver en løs flise på hendes gangsti. Han så og hørte alt, hvad der foregik i landsbyen, og han var opmærksom på landsbyens sladder og rygter, selvom han sjældent deltog i dem. Men i de senere år var der kommet en strøm af forstyrrelser i Elses ellers så rolige liv. Henriks besøg blev hyppigere, og de var sjældent behagelige. Lars bemærkede, hvordan Elses smil stivnede, når Henriks bil kørte op af indkørslen. Bag lukkede døre kunne Lars ofte høre dæmpede, men intense skænderier. Elses stemme var altid rolig, men Henriks var skarp og utålmodig. Efter Henriks besøg var Else ofte udmattet og en smule forvirret. Hun begyndte at lide af pludselige, uforklarlige sygdomme, der altid faldt sammen med Henriks ankomst. Hun blev svimmel, faldt i søvn på uventede tidspunkter eller klagede over hovedpine. Disse episoder, der altid startede efter Henriks besøg, fik Lars' mistanke til at vokse. Han havde set for meget, hørt for meget, til at tro på tilfældigheder. Der var noget galt, noget meget galt, og Lars følte en voksende uro i maven. Han begyndte at holde et vågent øje med Henrik, hver gang han var i landsbyen, og noterede sig hver eneste detalje. Henriks ønske om Elses penge var ingen ny ting. Gennem årene havde det været et konstant underliggende tema i deres forhold. Han så Elses formue som sin retmæssige arv, en belønning for at være den eneste tilbageværende slægtning. Ikke at han havde gjort sig fortjent til den. Lars havde set det utallige gange. Henrik ville dukke op, ofte uanmeldt, og inden længe ville snakken falde på Elses testamente. Else var en klog kvinde, men også en ældre dame, og Henrik var god til at plante tvivl i hendes sind. Han ville tale om inflation, om skatter, om hvor vigtigt det var at have styr på sine sager, især i hendes alder. Han ville foreslå ændringer, der altid endte med at favorisere ham selv. Lars huskede tydeligt dengang Henrik havde prøvet at overbevise Else om at sælge sit store hus. Flytte til en mindre lejlighed i byen, tættere på ham, sagde han. Else havde elsket sit hus og sin have. Det var hendes livsværk. Lars havde set Henriks plan som et forsøg på at få kontrol over Elses aktiver. Else havde afvist forslaget, men det havde kostet hende mange søvnløse nætter. Henrik havde ikke lagt skjul på sin irritation. Han havde sukket højlydt, kaldt hende stædig og svær at tale med. Lars havde hørt det hele fra haven, hvor han var i gang med at beskære roserne. Der var også de små, ydmygende kommentarer, Henrik ofte havde rettet mod Else. Du glemmer så nemt, tante Else, sagde han med en falsk bekymring i stemmen, når hun ikke lige kunne huske en detalje fra en samtale uger tilbage. Måske skulle du overveje at få hjælp til at administrere din økonomi, før det bliver for kompliceret. Disse kommentarer, der blev sagt med en undertone af overlegenhed, gnavede langsomt væk ved Elses selvtillid. Hun begyndte at tvivle på sig selv, på sin egen dømmekraft. Lars så, hvordan Elses skuldre sank en smule hver gang. Han så også, hvordan hendes blik flakkede, når hun forsøgte at huske noget, hun var blevet beskyldt for at glemme. Henriks løfter om at hjælpe Else med huset eller haven var også altid tomme. Han lovede at komme og fikse det dryppende køkkenarmatur, men dukkede aldrig op. Han ville sige, at han ville hjælpe med at luge i haven, men hans besøg endte altid med, at han sad inde i stuen og talte i telefon, mens Lars knoklede udenfor. Lars endte altid med at gøre arbejdet, uden at kny. Han så det som sin pligt, men også som en måde at beskytte Else på. Han vidste, at Else ville blive skuffet, hvis hun stolede på Henrik. Elses skrøbelighed var vokset med årene, og Henriks mangel på omsorg var blevet mere tydelig. Han ignorerede hendes opkald, lader hende vente på hjælp, når hun havde brug for noget, og kom kun forbi, når han havde brug for penge. Lars huskede dengang, Else havde ringet til Henrik, fordi hun var faldet og havde svært ved at komme op. Henrik havde afvist hende med en undskyldning om, at han var for travl. Det var Lars, der fandt hende og hjalp hende op. Han følte en vrede stige i sig. En vrede over Henriks koldhjertethed. Disse hændelser viste Lars, at Elses død ikke var en pludselig tragedie, men kulminationen på et årelangt mønster af følelsesmæssig og økonomisk udnyttelse fra Henriks side. Lars' observationer af disse hændelser styrkede hans mistanke. Han var ikke en mand, der sprang til konklusioner, men mønstret var for tydeligt til at ignorere. Han vidste i sit hjerte, at Henrik havde noget at gøre med Elses død. Han kunne ikke bevise det endnu, men han ville finde en måde. Han måtte. Else fortjente retfærdighed.
Spændingerne steg, som dagene gik efter Elses pludselige og uforklarlige død. For Lars var det, som om luften var tyk af ubehag. Han kunne ikke ryste tanken af sig, at noget var helt galt. Lægen havde attesteret dødsfaldet hurtigt, uden de store spørgsmål, og det havde kun gjort Lars' mistanke stærkere. Han havde set Else dagen før. Hun virkede træt, ja, men ikke døende. Lars havde forsøgt at tale med landsbyens ældste, med naboerne, de mennesker, der kendte Else bedst. Han udtrykte sin bekymring, fortalte om Henriks tidligere adfærd, om de mærkelige sygdomme, der altid faldt sammen med Henriks besøg. Men de lyttede med en blanding af sympati og skepsis. Du er nok bare ked af det, Lars, sagde en af de ældre damer, mens hun klappede ham på armen. Else var en god kvinde, og det er hårdt at miste hende. Ingen ville tro, at Henrik, Elses egen nevø, var i stand til noget sådan. Han var jo familie. Det var et lille samfund, hvor man kendte hinanden, og hvor tanken om en så grum handling var næsten utænkelig. De afviste det som sorg, som en overreaktion fra en, der havde mistet en kær ven. Henriks hastværk med begravelsen og hans snak om at sælge Elses hus, knap nok en uge efter hendes død, var også en rød klud for Lars. Det virkede alt for hurtigt, alt for kynisk. Men igen, familien støttede Henrik. Han var den nærmeste slægtning, arvingen. Hvad skulle han ellers gøre med huset? Han er bare praktisk anlagt, sagde Elses kusine, der var kommet langvejs fra til begravelsen. Nogen skal jo tage sig af det. Naboerne viskede bag Lars' ryg. Deres tavse dømmen var næsten lige så tung som den mistanke, han bar på. De så ham som en særling, en, der måske var blevet forknyttet til sin arbejdsgiver. Lars følte sig mere og mere isoleret. Han kunne ikke bevise noget, men hans intuition skreg, at noget var rivende galt. Han kunne ikke bare lade det ligge. Han var nødt til at handle. Til sidst, i desperation, ringede han til politiet. Han fortalte om sine mistanker, om Henriks fortid, om Elses pludselige død. Betjenten i den anden ende af røret lyttede tålmodigt, men Lars kunne høre den udtalte skepsis i hans stemme. Uden konkrete beviser, Højer Jensen, sagde betjenten, kan vi desværre ikke gøre noget. Vi har en lægeerklæring, der bekræfter dødsfaldet. Deres anklager er desværre grundløse. Lars lagde røret på med en følelse af tomhed og frustration. Han var alene. Den kolde, grå novemberdag forstærkede den psykologiske vægt, der hvilede på Lars. Luften var tung, mættet med lugten af fugtig jord og visne blade. Det var en dag, der spejlede hans indre uro. Kirkeuret slog tungt hver time. Hvert slag mindede ham om den tikkende tidsbombe. Begravelsen var nært forestående, og han havde intet konkret at holde fast i. Men han kunne ikke give op. Han ville ikke give op. Noget i hans indre sagde, at Else stadig havde brug for ham. Han måtte finde en vej. Lars vidste, at han måtte tage sagen i egen hånd. Han kunne ikke stole på hverken politi eller landsbyboere. En tanke slog ned i ham. Dagen før Elses død havde hun opført sig mærkeligt. Hun havde spurgt ham om de gamle roser. De roser, hun altid plejede så omhyggeligt. Og hun havde understreget ordene, de gamle, på en måde, der ikke passede til samtalen. Det var deres kode. En kode, de havde brugt, når hun ville have ham til at tjekke noget vigtigt, noget hun ikke ville sige direkte. Det var et gammelt skjulested under de største, ældste rosenbuske i hendes have, hvor de gemte ting som børn. Han skyndte sig tilbage til Elses tomme hus. Haven, der normalt var så velplejet, så lidt forsømt ud. Han fandt de gamle roser, buskene var tykke og tætte. Han gravede forsigtigt ved rødderne, og der, gemt i en vandtæt beholder, fandt han det. Et brev. Elses håndskrift var rystende, men tydelig. Hun udtrykte sin dybe frygt for Henrik, der var blevet mere og mere aggressiv på det seneste. Hun skrev, at hun planlagde at ændre sit testamente fuldstændigt, så det meste ville gå til et lokalt dyreinternat, som hun holdt meget af. Hun havde fortalt Henrik om det, og hans reaktion havde været voldsom. I brevet beskrev Else også en plan for, hvordan hun ville forsøge at signalere, hvis hun blev holdt fanget. Hun havde fundet en gammel, farlig medicin, som Henrik havde gemt i huset. En medicin, der kunne simulere en komalignende tilstand uden at være dødelig, hvis den blev doseret korrekt. Hun havde fundet den ved et tilfælde, da Henrik havde glemt den fremme. Hun mistænkte, at han ville bruge den mod hende, og hun havde ret. Hun skrev, at hvis hun pludselig døde uden en klar årsag, og Henrik hastede med begravelsen, så skulle Lars tjekke medicinskabet i hendes badeværelse. Der ville han finde en tom æske med navnet på den medicin, og en lille indgraveret sølvnål, som hun altid bar. Hvis nålen var væk og æsken tom, var det et tegn på, at Henrik havde brugt medicinen. Og hvis hun var i kisten, skulle han banke 3 gange hårdt på låget for at vække hende, hvis hun var bedøvet. Hun havde en svaghed for at sove tungt, og hun vidste, at medicinen ville forstærke det.
Lars følte, at jorden forsvandt under ham. Han havde hele tiden vidst, at Henrik var ond, men dette, at dope sin egen tante for at få det til at se ud, som om hun var død, det var en grænse, Henrik havde overskredet, en grænse for menneskelighed. Han tænkte tilbage på den tomme medicinæske, som han havde set ligge i skraldespanden på badeværelset under et af Henriks besøg, og den lille sølvnål, der altid sad på Elses bluse, men som manglede, da hun blev fundet død. Brikkerne faldt på plads med en isnende klarhed. Bevæbnet med brevet og sin viden, skyndte Lars sig til kirken. Han vidste, at han risikerede alt. Hans ry, hans arbejde, måske endda hans frihed. Men han kunne ikke lade Else lide denne skæbne. Han kunne ikke lade Henrik slippe afsted med det. Han forestillede sig Elses blege ansigt, hendes venlige øjne, og den tanke drev ham fremad. Han løb hurtigere, end han havde gjort i årevis. Hans hjerte hamrede i brystet. Da han bragede ind i kirken, var præsten lige begyndt på sin tale. Lars' indgriben, hans råb om, at Else ikke var død, og den efterfølgende opdagelse af, at Else faktisk var i live, men bedøvet, var det chok, der ændrede alt. Lyden af den svage, men tydelige banken inde fra kisten, efter Lars havde banket 3 gange som aftalt, var et øjeblik, der ville forfølge landsbyen i årtier. Det var et øjeblik af ren gys, der fik tiden til at stå stille. Et øjeblik, hvor sandheden, grusom og ubarmhjertig, brød igennem alle løgne. Begravelsen stoppede brat. Panikken bredte sig i kirken, da kistelåget blev åbnet, og Else, bleg og svag, men levende, blev fundet. Ambulancefolk, der allerede var tilkaldt af Lars' forudgående politianmeldelse, hastede ind og tog Else med til hospitalet. Henrik stod lammet, hans ansigt blegere end Elses, øjnene flakkende af ren rædsel. Politiet, der også var ankommet, arresterede ham på stedet. Hans desperate forsøg på at protestere lød hult i den nu isnende stilhed. På hospitalet kom Else så langsomt. Dagene efter var fyldt med politiafhøringer og medicinske undersøgelser. Landsbyen var rystet i sin grundvold. Naboerne, der tidligere havde afvist Lars' bekymringer, udtrykte nu chok og anger. De kom til ham, en efter en, med tårer i øjnene og undskyldninger på læberne. Nogle støttede ham åbenlyst, takkede ham for hans mod, mens andre undgik ham, ude af stand til at se ham i øjnene, skamfulde over deres egen blindhed. Præsten, der oprindeligt havde overset Lars' advarsler, udtrykte sin dybeste fortrydelse. Han følte sig medskyldig i bedraget og tilbød Else sin uforbeholdne undskyldning. Henrik stod anklaget for forsøg på drab og bedrageri. Hans forbrydelse blev afsløret i pressen, og historien om den grådige nevø, der forsøgte at begrave sin tante levende for at få fingre i hendes formue, spredte sig som en løbeild. Han mistede alt, sin frihed, sit omdømme og enhver chance for at arve Elses formue. Den poetiske retfærdighed var fuldendt. Han endte i fængsel, et offer for sin egen grådighed og mangel på moral. Lars, den ydmyge vicevært, blev landsbyens helt. Han havde ikke blot reddet Else fra en grusom skæbne, men også afsløret en mørk sandhed, der rystede lokalsamfundet og tvang dem til at se indad. Hans stille observationer og hans urokkelige tro på sin intuition havde gjort den store forskel. Da Else endelig var stærk nok, blev hun udskrevet. Hendes første besøg var hos Lars. Hun takkede ham dybt. Hendes stemme sprukken af følelser. Hun fortalte ham, at hun ville følge sin oprindelige plan og donere hele sin formue til det lokale dyreinternat. Hun følte, at det var den eneste måde at give tilbage på efter det, hun havde været igennem. Hun ville også sørge for, at Lars fik en generøs belønning for sin loyalitet og sit mod. Lars afviste dog enhver form for belønning. Han var bare glad for, at Else var i live og i sikkerhed. Lars fortsatte sit arbejde som vicevært. Men nu var det med en ny respekt og anerkendelse fra alle i landsbyen. Han var ikke længere bare den stille mand, der passede haverne. Han var den mand, der havde set sandheden, da ingen andre ville. En solrig eftermiddag, et par måneder senere, stod Lars i Elses have. Roserne blomstrede igen, buskene var klippet, og græsset var nyslået. Else var flyttet ind i en mindre lejlighed i landsbyen, tættere på sine venner, og haven var nu en del af dyreinternatet, der brugte den til at give dyrene et grønt område at boldre sig på. Lars kiggede ud over den velplejede have med en stille stolthed i hans øjne. Han reflekterede over, hvordan et lille tegn på håb, et brev gemt under en rosebusk, kunne overvinde den mørkeste fortvivlelse. Sandheden havde fundet en vej ud af mørket, takket være en mand, der turde lytte til sin intuition og handle, da det gjaldt mest. Han vidste, at selv i de mørkeste tider er der altid et glimt af lys, hvis man bare tør lede efter det.